Hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag har vi Lukas med på kanalen. Ja. Nu har Lukas sagt det, ikke? Og vi har Danny med på kanalen. Ja. Det var det, ja. Danny har I nok set før på kanalen, ja. Vi skal egentlig bare spille noget Real Rank. Chiller. Drenge, jeg kommer om lidt. Ja. Jeg spiller lige Fortnite. Oscar, vil det gøre noget, hvis vi får en ekstra mand med? Nej. Okay. Er det seriøst? Ja, må han ikke godt det? Ja, han gør bare. Skal du joiner sgu bare? Ses. Jeg advarer bare lige, at joiner Skyros. Han facetimede mig sidst. Det var han. Advarsel. Skyros, han er hacker til Fortnite. Ej, han er ikke hacker, men han er fandme god til Fortnite. Ja. Så bliver jeg Godt ting. så tager sgu bare midten der. Og fuld sweaty mode, Oscar. Du kender det. Jeg har også kastet en klods af. Skal jeg komme god? Ja. Jeg har også kastet en klods af. Hvad det er for et. Vinder vi, eller vinder vi ikke? Vi vinder sgu da. Bare giv mig en hammer og sword rifle, så skal jeg nok... så kan jeg vinde kun med den. Er det ranks? Ja. Okay, det der crush jeg bruger det fucking godt. Blev pump og spawn. Ej, vil Luxus. Hvad er det? Blev pump og spawn. Noget der ikke er så Luxus, der er der af i den bygning, jeg er i. Og jeg vil meget gerne have de her shockwaves. Så vil vi gerne væk. Bro, hvorfor ødelagde du den? Jeg kunne virkelig godt bruge et hammer og sword rifle, seriøst. Please, drenge, hvis I får en hammer og sword rifle. Hvad er en hammer og sight rifle? Hammer og sword rifle, det er det bedste af i reload. Er det ikke den der, der skyder 2 skud ad gangen? Nej. Er den her? Okay. Ja, det er den. Sådan der, så kommer Skyros. Jeg kunne sige det, men jeg bliver nødt til at bruge det her. Ej, hvis jeg skal tage Peter på tændingsniveau, så skal jeg nok lægge den. Sig hej til Skyus. Hej, Skyus! Oscar, jeg fandt den der hammer Så jeg lige vågnet op. Er det ikke den der? Nej, Nå. men jeg vil gerne have. Jeg fatter ikke, hvad den er det. Hvad klokken er derude? What the Er du fuck? først lige vågnet op nu? Jeg så klokken 17 som en Digi video. doktor, maker, digi doktor. Skal jeg så livestreamen komme ud? Jeg fik den som floor loot. Jeg fik en blå. Er den Skyro? Ja. Hvor er den med fik skarne? Lukas, den kommer live. Jeg tror det gør det i morgen. En livestream, den kommer ud. Den er jo på YouTube, lige når man laver den. Så, Luki, hvordan kan du sende mig den der video så? Er jeg livestream så? Jamen, det var imens vi var i gang med at lave den, jeg sendte den. Drenge, jeg tager bare lige et par drømmer på, så jeg kommer tilbage. Drenge, Danny var ikke der sidste gang med en t-shirt, der ikke gad at sidde ordentligt. drenge, kan lige heal mig? Oscar, jeg har en info Jeg har rifle. 16 liv, jeg kan sgu ikke hjælpe dig. Oscar, jeg har... Den er en CS-fishy. Oscar, prøv at kigge. Jeg har en af verdens bedste AR.
Hell no. What the? Oh, hell no, bro. Oh, hell no. Synes I ikke det? Ej, den er lort, den der. Den sutter. Ej, dreng, jeg lander et eller andet sted, så ændrer jeg lige på min ting. Så Fuck, jeg er lort. Jeg er så bøsse. ja tak. Lukas, Altså. det er den her. Det er den her. Det er den her, ja. Det er den her. Og jeg fik den lille blå. Og så får jeg lige en chok. Okay, Luki, du blev lige spammet for sygt, bro. Altså, spamming. Skal så du, hvor meget han spammede han der? Ja, men Luki, du kan bare bukke dig, og så bukke dig, og så komme op, og så skyd. Så bliver en crack. Ja, jeg ved det. Men jeg synes, ham der han spammede for hårdt. Ja. Mets. Hvad var det? En blå hammer. Det har jeg allerede. Det fik jeg som flot. Altså en blå hammer. Ja, Assault rifle. ja. Så var en blå pumpefly. Ja, det gjorde jeg også. Eller Ice Spice. Ja, det var før jeg fik det. Nu har jeg lige fået en blå hammer og sword rifle. Hvor har man et liv? Crackling. Og galt der er Jeg mange lader dem fandme bare lege. De står. Dadler. Ja, GG's. Man kan I komme og hjælpe, tak? Nej, min blå hammer! Kan I godt komme og hjælpe? Pistol i tjenesten, den er så pretty. Bro, her, hvad skal jeg gøre? Jeg har lige nakket 2. Nej, jeg kan ikke lide det. Jeg hader det her spil. Nej, de er fucking hacket. Nej, fucking quit-spil, de er fucking hacket. Jeg flyver væk, drenge. Ja. Og jeg er så dårlig med det her crash her, fordi det andet, det kan jeg ikke fjerne. Jamen, altså, hvad? Alle folk det Hvis jeg synes, jeg skulle fjerne det andet crash hacker, eller nej, det andet sigte på... Yes! Skidt på din fucking hund. Altså, jeg laver en video. Nå, undskyld. Så siger man lige undskyld til chatten derinde. Undskyld, chat. Undskyld. Altså bro, hvad sker der? Ham er han spammer ordentligt meget. De laver du en video, og streamer de. Jo. Streamer du, Skyo? Nej, streamer Eller han. en skid. Nej, streamer han, eller laver du? Nej, jeg kan ikke komme til. Han laver en video. Der går. Jeg kan først komme til. Bro, han var et liv om der. Altså, han er så heldig. Hvis du spiller væk på kanalen i morgen, så kommer der måske en livestream ud med mig og Danny spiller cup. Jeg tror, det er en trio-cup. Er det? Måske. Sky, skulle du være med til? Kan jeg skal over til kamp. Bagefter kampen måske. Nej, men Sky, jo kamp, det er allerede klokken 10. Det her, det er klokken 1. Jeg tror, vi er kommet hjem. Den er kampen med morgen klokken 8. Nej, det er der, det er klokken kvart i. Ja, det er klokken 10, det starter. Ja, jeg tror ikke lige, det tager 4 timer for os at spille kamp. Ellers Men gør det klokken... ikke. Nej, fordi sådan, om morgenen skal jeg vågne op klokken 8, så tror jeg, så venter vi sådan 2 timer. Ja, men det er klokken 1. Åh! Hvad spiser jeg på mig? Nej, han hacker. Luk. Mega. Jeg Hvad to hedder skud, det? og så døde han. Ved du, også, skal du spille som alfa? Han spammer ordentligt meget. Skal jeg Til at have det sygt godt hold. skal vi spille på 8 match? Nej, 5 mand. 5 match. Shit. Jeg bliver aimbottet af alle legit. Og selvfølgelig er der også nogen der. Oh shit, der er allerede en for mig. Jeg har den fucking grøn, jeg har en bone. Oh, hell no. De hacker jo alt det her. Nej, fucking cheater. Jeg er ligeglad. Jeg fucking hader det her spil. Jeg quitter on det. Oh, Danny, nu siger du undskyld til chatten igen. Undskyld det, Tjernen. Undskyld. Nu glemmer det hele. Altså, hvornår forstår du, at vi laver en video? Aldrig.
Ja. Jeg sover aldrig, det siger jeg bare. Det er faktisk en god forklaring, det der. Det var det jo. Ja. Men jeg kan bare starte med at sige det der fucking alt det der, you know what. Nej, Danny, det er den der chest, jeg var på vej op til. Giv mig det loot. Like, Hvad fik du? Jeg har en red eye. Ej. Kan du ikke lige dø, sådan jeg lige kan få dit loot? Nej, du må ikke få mit loot. Heal mig. Please. Tak, daddy. Good fucking boy. Nå, undskyld chat. Altså, hvornår lærer du det, hvis I er i gang med at lave en video? Aldrig. Nu har jeg sagt det. Jeg lærer det ikke. Nej, men det er bare sådan lidt Du underligt. har sagt alle de bandeord af, inden vi begyndte. Nå, ja. Undskyld, det skal jeg ikke glemme. Det gør du næste gang. Ja, undskyld. Altså, du siger fucking 100 alt Du muligt. skal sige ordet, ellers så tilgiver jeg dig ikke. Daddy. Good boy. What the holy? Hudderholdigar. Det må man godt sige, det er ikke et andet. Fik du legit en spas? Jo, min elsker, de er sindssyge. Fik du en spas? Lige bedre end John Box. Mega. Kom hjælp. Han er cracket. Giv mig det kill. Yes, jeg sagde liv. Og så døde det for dig med det fucking game her. Undskyld chat. Ja, vi har hørt det, den. Undskyld chat. Undskyld chat. Jeg aimer den der. Roman søber helt. Jeg så godt aim med dig. Ikke aim. Godt aim med dig. Cappuccino. Det er typisk ham der. Jeg er nødt lige at reload. That one guy be like. Er der nogen, der har spas her? Husk at like, subscribe og abonnere til den her video. Oscar Milebys video. Dreng, kan nogen af give mig en hot? Hotdog. Vi kan lande her til lille, drenge. Oscar, jeg dipser de der 2 guns. Ja. Altså, Funderen og den der. Nej, det er sgu mit loot. Nej, lad være. Oscar får han til at give det til mig. Jeg sagde først, at jeg skulle have det. Men... Nej. Ellers, jeg klipper det ud af videoen. Du gør det så unfair. Oscar, det tager for evigt, bro. Med edit, der klipper den ud. Hallo, kom her med det. Sig det magiske ord. Han ved ikke, hvad det magiske ord er. Sig det magiske ord, så får han. Lukas, du skal sige daddy. Daddy. Good fucking boy, altså. Nej, lad nu være. Du skal være stille med det der bandord, altså. Her, gå nu med den. Han sagde efter lige før, bro. Du må være loot. Og så på videoen, så. Han sagde good fucking boy. Ja. Ja. I don't really care. Chill, altså. Back up. Chill, bare det. 200. Bare det, chill. Get shit on! Ej, sorry, Jeg kan godt lide min mormor. Nu har jeg sagt, at jeg kan godt lide min mormor. Jeg ringer fra min mormor og siger, at du... Bro, skal jeg svære, at du sender til mig? Det er en video. Skal jeg have en lille red eye? Ikke det der ting! Dræb ham! Drenge! Heal! Dræb den hund! Small ball for me der. Okay. Tak fordi du er med på Altså- det. Ses. Undskyld, jeg Fucking de der stoller. hunde.